Her hos Overgaard Svineproduktion har vi lige købt 2 nye vaskerobotter fra Washpower, og vi har haft vaskerobotter fra Washpower i cirka 10 år. Og vi er rigtig godt tilfreds med den. Det lender vores arbejde i dagligdagen med at vaske, og vi sparer omkring 2,5 timer på at vaske en sektion som den klimastal her, kontra hvis den ikke var vasket med en robot, ville vi bruge omkring 4,5 timer på at vaske en stald her. I forhold til arbejdsmiljø er det en rigtig god ting at have robotten. Det er ikke så hårdt at vaske efter robotten, altså det er meget aflastende. Den tager meget af det træls, som for eksempel der er i en sti. Den får stort set det hele væk. Vi er ganske godt tilfreds med den. De er brugervenlige, de er nemme at finde ud af, og de er driftssikre.